vigtigt at lave et projekt om mobning, fordi at det er sådan et alvorligt emne. Vi har skrevet en hel masse ting omkring mobning, og så har vi ringet til børnetelefonen og stillet dem nogle spørgsmål, og så har vi lavet nogle mobbeskemaer og delt dem ud i nogle klasser på skolen. Vi har sendt mobbeskemaer ud til 2A og 2B og 7C. Vi fandt kilder, vi kunne stole på, ved at vi meget gik ind på hjemmesider, vi kendte, sådan noget som Børnenes Vilkår og alt muligt. Det er vigtigt at research, fordi at der står ofte meget vigtige ting. Selvfølgelig skal man også tage hensyn til, at det, der står rigtigt. Det sjoveste ved at lave det her projekt, det var nok det der med, at man skal samarbejde ud og finde research. Spørge forskellige personer om noget. Det var sjovt at ringe til børnetelefonen. Hvorfor var det sjovt? Det var sjovt, fordi at man kunne... Altså, vi vidste slet ikke, det ville tage så lang tid, faktisk, fordi man sad i kø også. Jeg har lavet et projekt om bolig. Magasinet handler om sport og spil, og der er også lidt humor i det. Jeg har lavet rekorder og jokes og skråstreggåder. Så jeg har blandt andet lavet noget om Andreas Mogensen, og masser har jo lavet noget om koala og Nicoline skolereformen. Det sjoveste har været at opleve noget nyt, og jeg har lært en masse, både journalistisk, og så har jeg også lært noget personligt. Så tog jeg dem bare herover på, fordi jeg synes, de kunne være spændende. Jeg er blevet bedre til at lære andre folk at kende og tale med folk, som jeg ikke så godt kender. Jeg skal lige hen på min så. Vi fik sådan, at vi skulle undre os over noget, og der undrede jeg mig over værdien på penge. Vi har interviewet en bankdame, fordi det var dem, der ved meget om penge. Det er dem, der arbejder i banken. Vi har lavet en video, hvor Jasmin, hun startede med at interviewe Benjamin om ulve, og så derefter så interviewer hun mig med nogle penge. Sådan, det vil koste noget at give den mad og vand, og det vil også blive en del i længden. Tak. Vi har lavet en Sway, fordi at Sway, det virker som en rigtig god mulighed, hvor man kan jo blandt andet få artikler ind, fordi jeg personligt godt kan lide at få det ind på artikler. Jeg har lavet om koalaer, fordi at jeg synes, man skal vide lidt om andre dyr end bare hunde og katte og sådan noget. Jeg har lavet skolereformen, fordi at vi fik at vide, da den kom, at vi fik sådan 45 minutters bevægelse ud over frikvartererne, men det synes jeg ikke helt, vi fik på vores skole, så jeg tænkte, at hvad synes de andre skoler egentlig om det? Altså det jeg har gjort, jeg har været med til de arrangementer. For eksempel har jeg skrevet om Busterfilm Festival, og så har jeg været med til festivalen. Jeg har lavet et projekt om bolig, fordi at jeg godt lide selv at se boligprogrammer og bruge det til for eksempel, hvis noget man godt selv vil bruge og få inspiration. Tusind tak, fordi I måtte komme og se dit værelse. Det var så lidt. Hvad har du sådan på din hylde, der starter øverst? Altså, jeg har stillet de spørgsmål. De er for eksempel, har du selv været med til at indrette dit bolig? Har du selv, eller hvis du skulle vælge noget i fremtiden, eller ja, hvis nu man siger fremtiden, ikke? Men altså en anden bolig, eller hvilket værelse vil du ellers have, eller har du delt værelse med andre, eller? Jeg har lært mange ting, men en af de vigtigste ting, det er nok, at det skal jeg lige tænke mig om. Jeg har lavet 2 historier, 2 overskrifter. En af dem handler om æsler, og en anden handler om madpakker, fordi at jeg som person får mega mærkelige og kedelige madpakker med i skole. Okay, hvad kan det være? Jamen, jeg har bare lært så mange ting, så jeg ikke rigtigt. Det er vigtigt at få et grin i en avis nogle gange. Det er vigtigt bare sådan komme lidt op og køre, så man har mere lyst til at læse avisen. Jeg har i hvert fald mere lyst til at læse et blad eller sådan noget, hvis jeg læser jokes. Udenlandske nyheder, og så har jeg også lavet noget om Agari. Agari er et spil, hvor man skal på en måde spise hinanden. Det vigtigste, jeg har lært, det er, eller jeg er blevet bedre til at få idéer. Jeg har lært en masse om at skrive, at jeg skal fortælle alt.
Mit projekt det handler om lifehacks, så jeg prøver at undersøge, om lifehacks i virkeligheden virker. Et lifehack det er noget, som kan hjælpe dig med din hverdag, eller et lille tip, som kan gøre det meget nemmere at gøre ting. Hej alle sammen, og i dag så skal jeg vise jer nogle klip fra en serie, som jeg kalder Virker Lifehacket. Det smager en lille smule meget af kaffe. Hvad synes du? Jo, det med kaffen, det kan jeg jo godt leve med. Jeg har interviewet forfatter, fordi det var interessant, eller det er interessant at vide, hvordan de har det. Det sværeste ved interviewet var nok, at man ikke fik alle spørgsmålene med, fordi det kunne være, at jeg havde glemt det, og så skulle jeg tilbage og interviewe ham igen. Var du tilbage og interviewe ham flere gange? Kun 2 gange. Den anden mulighed er, at man kan... Altså, kan man jo ikke det her. Jeg kan skrue lidt ned på det lys der, men... Det vigtigste, jeg har lært i børneuddannelsen, er nok at stille de spørgsmål, som det ikke bare siger ja eller nej. Mange spørgsmål skal vi have hver. Vores projekt er om computer og spil og virus. Han kan ikke lige skrue lidt ned på det lys der. Det sjoveste ved at være ude i Billund Lufthavn var, at vi fik lov at komme alle mulige steder hen, hvor man ellers ikke komme hen. Vi har valgt at lave et projekt om sygdom og sundhed, fordi at der er ikke så mange børn, der vælger sådan at lave det sådan et projekt. Og det er ikke eller sådan, læse om det. Ja, fordi altså, vi vil gerne lave sådan noget, der kunne komme ud til børn, fordi mange børn er ikke sådan, altså, de er ikke så interesserede for det, så vi vil gerne skrive noget, som også skulle komme ud til børn. Vi har fundet informationerne på internettet. Og så har vi også interviewet. Vi har interviewet en sygeplejerske og en læge, og så har vi også interviewet et barn, som har en rigtig, rigtig sund familie. Det sjoveste ved at lave det her projekt, det var nok at gøre det sammen. Se, at vi har faktisk fået et resultat til sidst, som blev godt, og det vi håbede på. Jeg har nogle gange også sagt, at hvis jeg kunne samle en klasse, så ville det præcis være den her klasse, fordi altså, vi har jo alle sammen en ting til fælles, og det er journalistik, og det var så hyggeligt, og de alle sammen var så søde. Journalistpiger!